Kære dig, som gennem lang tid, måske flere år, har overvejet, hvordan det egentlig vil være at møde Pachamama, bedstemor, kær kvinde har mange navne, eller kær plantemedicin har mange navne. Du får nu muligheden for at være med på en helt uforglemmelig rejse. Det er den 21., 22. og 23. februar. Og nogle dage senere er det så den 28. februar og den 1. og 2. marts. Og imellem de to ceremonier, der ligger der nogle integrationsdage inde i vores fællesskab på Nørrebro. Vi byder dig hjertelig velkommen. Det bliver en uforglemmelig rejse, og det er blandt andet shaman Shai Mimon og en af hans fantastiske medfacilitatorer, Oria, som kommer til Danmark og viser os, hvad de har opdaget, lært og været igennem de sidste 10 år i den peruvianske jungle, hvor de begge to har lært sig nogle helt vidunderlige musikalske bevægelser, vibrationer og energier gennem deres møde med både Peru og Brasilien. De kommer med ceremoni på meget højt niveau. Jeg har lyst til at fortælle, at for mig har det været et ægte gennembrud, et eksistentielt gennembrud at møde Aya i flydende form. Personligt var min oplevelse i det sydlige Israel nede i ørkenen, og det gav så meget mening for min egen personlige fortælling. Aya er ikke forbeholdt forskellige geografiske steder. Det er klart, at vinen, som vi kalder den, udspringer af regnskoven, og vi låner den allerkærligst og respektfuldt for en stund hele vejen til København. Det var bare det, jeg ville sige, og jeg håber, at det har vakt din interesse. Og du kan booke ind via psykedelisk.nu, og der kommer også links herunder. Det vil være en stor ære at byde dig velkommen for første gang i København med Shai Mimon og Uria, undertegnet Anne Esther Bokris og min partner Monia Rune Avn. Tusind tak, fordi du lytter med. Jeg håber, vi ses.